Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersyg Skanderborg. I dag der vil jeg vise jer en spændende ting, som kommer fra Rowan. Det er Martin Story, der har designet en knit along, også kaldet en kalk. Og det er simpelthen et projekt, hvor mønstrene de bliver lanceret uge efter uge. Man kan downloade mønstrene fra Knit Rowans hjemmeside, og så simpelthen følge med i projektet. Denne her gang kan man enten strikke puder, eller man kan strikke et tæp. Og den første udfordring er denne her firkant, som man har strikket i Pure Wool Worsted, som er sådan en pin 4,5-5 uldgarn. Og Martin Story er kendt for snoninger og for perler, så selvfølgelig er det hele med i de her små firkanter. Jeg vil lige vise jer de største udfordringer, eller de sjoveste udfordringer i knitalongen på release nummer 1. Det jeg lige vil vise jer, som er specielt her, det er for eksempel, hvordan vi får placeret perlerne. Og det betyder, at når man starter på det her projekt, så skal man altså starte med at sætte perlerne på garnet allerførst, inden man slår maskerne op. Så måden jeg sætter perler på, er at jeg har en almindelig tynd synål og trådet med sytråd. Så tager jeg enden af mit garn og putter ind. Jeg har bundet sytråden, så den hænger sammen til en løkke, og så putter jeg enden af garnet ind i denne her løkke. Så det vil sige sig, at for nålen har jeg sytråd, der ikke fylder ret meget, så kører jeg her nedover, og hvor garnet ligger herind, så jeg får så små overgange som muligt, når jeg skal trække mine perler på. Det her det er Gyttermans perler, jeg bruger. De er fine at få på og hen over garnet. Og så trækker jeg simpelthen perlen på nedover, og så skal der sådan lige trækkes lidt til, så den kommer på her. Og så glider perlen nedover garnet, skubber ned. Så simpelthen på med perlerne på den her måde. Og det er altså i det her projekt 48 perler, man trækker på. Så på med perlerne en efter en, indtil vi har 48 perler. Når perlerne så skal strikkes ind, nu har jeg lige strikket frem i mønstret her til der, hvor vi får pinden, hvor perlerne skal strikkes ind. Så foregår det her på provangsiden. Og perlerne følger jo hele tiden med, for alle de her pinde, jeg har strikket, har perlerne siddet, og der skubber man bare perlerne ned af garnet. De er ikke til nogen gene, man skubber dem bare ned, så de hele tiden er med, mens vi har strikket alle pindene. Og jeg strikker så hen til der, hvor den første perle skal placeres. Der er lige sådan en lille perlestrikket kant i starten. Og så skal jeg så, nu er jeg hen, hvor perlen skal placeres. Jeg skal strikke to rang. Og nu kommer så det sted, hvor jeg skal have perlen ind. Der skal jeg lave en hævemaske, det vil sige, at jeg skal tage masken af uden at strikke den, og den skal tages af vrang. Så jeg stikker ind her, sådan, løfter masken af, og jeg har garnet bag ved arbejdet, og så skubber jeg min perle frem. Sådan der, den kommer helt herop til, og så strikker jeg videre, så skal jeg have to vrang efterfølgende. Så perlen bliver altså arbejdet ind, mens jeg er på vrangsiden, og bliver arbejdet ind på retsiden. På den måde her ved, at jeg har en slipstitch eller en hævemaske, og der er strikket på hver side, så kommer perlen ikke til at flytte sig om, og den kommer ikke til at arbejde sig om på vrangsiden. Der er mange måder, man strikker perler ind, og der ser man egentlig mere perlerne lige så meget på vrangsiden som på retsiden. Men på denne her måde er vi sikre på, at perlen bliver på retsiden. Jeg strikker hen til næste sted, hvor perlen skal ind. Sådan her. Og så altså tager masken løs af vrang, uden at strikke den. Skubber perlen op. Helt hen til her. Og så min næste vrang. Sådan. Og så har jeg igen perlen siddende her. Det er faktisk rigtig sjovt og giver et super fint resultat. Så er der igen løft en vrang af, sådan, skub perlen helt op
Uopti. Og videre. Rang. Og så skal I se, hvordan det ender. Sådan der. Så har vi perlerne siden, og de sidder fint og popper ud på retsiden her. En af de andre ting, vi laver på vores nitalong her af Martin Story, det er hævemaskerne. Nogle af pindene, der skal vi have markeret de yderste rækker, der ligger her. Og det gør man simpelthen ved at flytte masken over uden at strikke den. Det vi kalder for hævemasker. Så når vi har sådan en lille trekant her, der vender med spidsen opad, så er det, at vi skal tage masken løs af, ligesom om den skal strikkes vang, og med tråden bag ved arbejdet. Så skal vi have tre ret. Og så tager jeg igen masken løs af, uden at strikke den, og med tråden bag om arbejdet. Og masken løs af, sådan. Og det samme skal så foregå her på vrangsiden, men vi vender lige. Vi skal lige have den perlestrikkede kant. Så på vrangsiden, der skal vi også tage masken løs af som en vrang, men garnet skal være på forsiden af arbejdet. Sådan her. Tre vrang. Og masken løs af, men bemærk, tråden er foran arbejdet, altså ind mod mig selv. Og igen, masken løs af, tråden foran arbejdet. Så det er simpelthen hævemasker henholdsvis på retsiden og på vrangsiden. Og forskellen ligger i, om tråden ligger ind mod dig selv eller bag ved arbejdet. Løs af. Sådan der. Så nu har vi placeret perlen, og vi har de sidste to pinde her, hvor vi har taget maskerne løs af. Og det er dem, vi skal til at lave krydset med nu her. Og den er altså sjov. Og det er det kryds, der er her på tværs. Så jeg laver lige den perlestrikkede kant. Sådan her. Så skal vi arbejde over de næste fem masker. Og vi skal simpelthen slippe eller tabe den første maske. Den skal trækkes ud, og den skal sidde og flagre. Så den trækker jeg ud og slipper den sådan. Så flytter jeg tre masker over på min højre pind. Jeg har ikke strikket dem. Så tager jeg den femte maske af, og den skal også hænge og flagre. Så nu har jeg sådan to ører, der hænger herud og flagrer. Så skal jeg fange den første maske, og jeg skal sætte de tre masker, jeg har på min højre pind over. De er jo stadigvæk ikke strikket. Tilbage med dem. Og så fanger jeg den femte maske der og sætter herop på. Sådan. Så nu har jeg altså krydset den første og den femte maske. Og jeg har tre masker imellem, der heller ikke er strikket. Og så strikker jeg dem alle sammen ret. Og på den måde får man lavet det fine kryds. Der ligger en mange maske imellem. Så har vi vores kryds her. Så vi prøver lige igen. Altså de næste fem masker, vi arbejder med. Slipper denne her, altså taber en i masken. Flytter tre over på højre pind, uden at strikke dem. Slipper den femte maske. Fanger den første maske. Sætter de tre tilbage på venstre pind og sætter den femte maske over, og så strikker vi ret igen. Også. Sådan her. Så fik vi lavet et kryds mere.
Og fang den femte. Sådan. Den er altså sjov. Og så til sidst den perlestrikkede kant. Sådan her. Så fik vi lavet det sidste kryds. Så nu er det bare at komme i gang med din knit along. Der er ikke noget sjovere end at gå og følge med i, hvad der kommer. Man er spændt på, hvad den næste udfordring bliver. Og man tænker, kan man nu lave det her? Men vi skal nok hjælpe dig videre, hvis der er nogle specielle udfordringer undervejs. Så følg med her på Stof & Sy. Vi giver dig gode råd.